Tidligere der har vi bragt nyheden om, at Barbara Moleko hun er gravid. Og hvis du ikke troede på den, så er beviset altså her. Barbara hun har smidt det her billede op på sin Instagram-profil, og så har hun skrevet noget under. Den lille mave bliver sgu større. Glæder mig til at møde personen på den anden side. Jeg synes simpelthen, det er så cute, det her billede, og jeg følger Barbara på Instagram. Hvis du også har lyst til det, så du kan følge med i forløbet af Mause og endelig se resultatet, når Bepser kommer, så skal du altså lige finde hende på BAPSZ Babs. Det er det, hun hedder inde på Instagram.